Tidligere var han gangformand. Nu mobber de ham hver dag. Han så sine drømme blive knust. De slår ham for at få ham til at danse. De ødelægger hans vask og hans seng, når han holder fest. Han så de andre flytte fra gangen. Nu er det snart hans tur. De ser ham som et redskab til at vaske op, eller som en pestilens, der bare skal udryddes. Nu løber han rundt i skoven med et kort for at få fred. Så mange kollegianere bliver traumatiseret, inden de når at flytte ud. Heldigvis kan du gøre en forskel. Hvis du ser ham som et rigtigt menneske, kan du nu indbetale en masse penge på MØ's køkkenkonto. Sammen kan vi give Djurhus det liv, han fortjener.